Jeg var lige så ikke fald. Så med side. Sådan der. Ja. Jeg vil skifte ben. Jeg skifter ben. Det er jo ikke oppe i luften, men hun falder ned. Så er det dem. Så vi træner dine muskler. Ja, det er venstre nu, og så kan det også være højre. Men de muskler træner vi, når vi laver dem på. Og derfor er vi meget stærke til at sparke på den her måde. Så når vi laver den her stilling mange gange, så bliver vi utrolig stærke i det der. Så hvis der er nogen, der gør noget, fordi man kan sparke, forklæder lige det. Men det er farligt jo. Og det er jo, hvis det er en, der tror ind og vil gøre noget, så går man ned, så gør man lige sådan der. Og så løber man. Hvis jeg gør det, så gør sådan der. Så det er meget effektivt spark, som man kan lave, selvom man står efter meget til. Altså hvis du tager fat i mig, kan tage fat i mig. Så når du står sådan her, så kan jeg gøre sådan her. Men jeg vil nok gøre noget andet, hvis du tog fat også, ikke? Men det er en mulighed i hvert fald, hvis man ikke kan bruge armen. Så, ja, okay. Vi går videre. Har du sådan noget på gæstbakken? I pentaxiller, der har vi det, der hedder... Vi har fysik, vi har juice, vi har langgær. Fysik, det er det, der gør os i god form. Og der har vi sådan en test, hvis man vil have sådan nogle bælter her. Man behøver ikke, det er jo frivilligt at tage bælter. Men hvis man vil til eksamen i bælter, så skal man bestå en fysisk test. Og en fysisk test, den består af nogle forskellige ting, som I sikkert kender i programmet. Så nu prøver vi at lave den test helt langsomt. Bare for. I pentaxiller, der har vi det, der hedder... Vi har fysik, vi har juice, vi har langgær. Fysik, det er det, der gør os i god form. Og der har vi sådan en test, hvis man vil have sådan nogle bælter her. Man behøver ikke, det er jo frivilligt at tage bælter. Men hvis man vil til eksamen i bælter, så skal man bestå en fysisk test. Og en fysisk test, den består af nogle forskellige ting, som I sikkert kender i programmet. Så nu prøver vi at lave den test helt langsomt, bare for at se, hvad det er. Først skal vi ned og lave armbøjninger. Og ned. Og så laver I 5 stykker. Ja. Og så sætter I op på rumpen der. Ja. Så laver I 5. Så ligger I på maven. Så laver vi 5. Og hvad er det? So beautiful.
Yo!